Ved du, at du ikke behøver at være medlem af Kolding Golf Club for at bruge vores smukke og velholdte 9-hullersbane? At du kan lege udstyr i klubben, og du kan spille med hvem du har lyst til, golfer eller ikke golfer. Kom ned og prøv Kolding Golf Clubs PNP-plan. Sammen med din familie og dine venner, kan få jer en rigtig sjov oplevelse.